Hej og velkommen til lystfiskerilysland.dk. Jeg vil lige vise jer nogle forfang her. De nederste jeg har hernede, det er fladfiskeforfang. De fleste fladfiskeforfang består af to af de her bomme, nogle perler, noget spinderblade, et eller andet. Der er mange forskellige. Og så sætter man bly på i enden. Som jeg viste jer tidligere med svirvlen, så sidder der et øje her i den ene ende, som man nemt lige kan klikke på svirvlen. Nu sagde jeg nok nemt. Og så er man klar til at fiske. Om det lige er dem med de klare perler, eller dem med de røde perler, eller dem med spinderbladene, der er bedst, det er forskelligt fra dag til dag og fra fisker til fisker. De er lavet til at blive kastet ud, og så lader man dem sådan set bare ligge. Der er nogen, der lader dem ligge, og så tager de dem ind hver halve time og tjekker ormene. Der er nogen, der flytter på dem hver 5. minut. Kan man sige, hvis ikke fisken er så aktiv, så har man større chance for at flytte den hen til en fisk. Og der er nogen, der kaster ud og spinder dem langsomt hen stort set hele tiden. Jeg er ikke nogen stor fladfiskefisker selv, så I må se, hvad de andre gør, hvad der virker bedst. Heroppe har jeg et makrelforfang. Makrelforfang og sildeforfang er jo, bortset fra størrelsen på krogen, stort set det samme. Der er mellem 3 og 5 kroge på sådan et forfang. Til makrellerne har jeg haft rimelig succes med de her pink og røde farver, men der er også nogen, der sikkert vil vælge nogle andre farver. Men det foregår på samme måde. Det kommer i en pakke, som den her, og så ruller man det ud, sætter sin svivl fast i den ene ende, og så sætter man et tungt blink eller en kastpirk som den her i den anden ende. Og så er det ellers bare med at farvefiske noget vand. Sildeforfangene, i det silden er mindre og knap så gode som makrellen, er typisk med betydeligt mindre kroge. Der er mange af dem, der bare lige har lidt plastik bøjet om, men det er altså rigeligt til silden. Tak fordi I kiggede med. Knæk og bræk.